Hver morgen står næsten en halv million danskere op for at gå på arbejde på en af de mange virksomheder, som sælger deres varer til EU's indre marked. Virksomhederne de er afhængige af, at det indre marked fungerer godt, og at der ikke er barriere. Det er det, jeg kæmper for dernede, for at fjerne de barriere, så det er nemt også for danske virksomheder at sælge varer til EU. Det er det, der gør, at du kan være sikker på, at du har et job. Husk at stemme den 25. maj til Europaparlamentsvalget. Og meget gerne for mig. Jeg hedder Christel Schaldemose, nummer 3 på den socialdemokratiske liste.